Jeg hedder Kirsten Smedegaard Andersen, og jeg er bestyrelsesmedlem i forskellige bestyrelser. Jeg havde forventninger om, at der ville få nogle redskaber, nogle nye idéer på, hvordan bestyrelsesarbejdet skulle være. Men jeg havde ikke været helt så meget opmærksom på, hvordan man på det her bestyrelseskursus lærte at se bestyrelsens rolle som en helt anden end den daglige ledelsesrolle. Og det har været en af styrkerne i programmet, at man ligesom har fået differentieret, hvilken rolle har en daglig leder, hvilken rolle har en bestyrelse. Frank Lorenz er virksomhedsejer og har en virksomhed, der leverer ind til bilindustrien. Vi har haft enorm vækst af de senere år her, og det er ligesom anerkendt behovet for at komme et step videre med min kompetence inden for bestyrelsesarbejde. Jeg har kigget rundt i terrænet, hvad er der udbyder, og har ligesom fundet frem til, at hvis det skal passe til det her snit, jeg kommer fra med en international verden, så er den her uddannelse fra NCAA, den der passer bedst til mit behov. Der har været nogle meget, meget spændende indlæg, der har været nogle meget, meget spændende sessions, specielt i Paris, hvor vi er nede på INSAT, hvor det var meget, meget spændende, og vi blev sådan helt høje af den undervisning, der var. Man kan sige, at de lidt mere tørre emner her, som har været i starten af uddannelsen, og så her i dag her, er jo noget tungere, og der er det meget sundt, det er nok på dansk. Så jeg synes jo, grundlæggende har jeg fået rigtig meget ud af det, og nyt netværk er der kommet til også oveni, som jeg ser meget frem til at udvikle i fremtiden. Grundlæggende synes jeg, at man har ramt et meget højt niveau, og et af de der væsentligste ting, jeg egentlig må sige, det er, at man har egentlig formået at holde sig op på det strategiske niveau, på boardroom-niveauet, hvor jeg har hørt referencer fra nogle af de andre udbydere, der er, at der har man dykket lidt for meget ned i managementdelen, men har man simpelthen formået at holde det helt op på det niveau, som det skal være, den slags uddannelser. Og det har været enormt spændende. Jeg hedder Helle Fumme. Jeg har i mange år været ansat i SAS, og har beskæftiget mig med forskellige ledelsesposter der. Gennem 24 år. NCAT var, tror jeg nok, en af de bedste skoleophold, jeg nogensinde har været på. Beskæftiget sig med 4 vigtige emner, som jeg ser det: strategi, processer, decision making og kommunikation. Havde fuldstændig outstanding dygtige professorer, sjældent set så dygtige faktisk, som evnede at have en masse kompetencer og viden, som faktisk forstod at få gjort det til konkrete værktøjer og faktisk fik trænet os i det. Vældig, vældig godt. Vil du anbefale det her til andre? Jamen, det er jeg allerede i gang med. Altså, jeg må sige meget positivt, og jeg var meget positiv, da jeg tog hjem fra NCAT, og har dermed egentlig faktisk nok nævnt det ganske mange steder, at det har været rigtig berigende og rigtig godt. Så ja, det vil jeg klart gøre. Jeg hedder Søren Bunde, og jeg er bestyrelsesmedlem blandt andet i et selskab, der hedder Agropartner, og udover det så er jeg selvstændig landmand og svineproducent i Milfart. Jeg havde forventningen til, at jeg kunne få nogle værktøjer, så jeg kunne blive bedre, men i det hele taget også få noget inspiration til mit arbejde i bestyrelsen. Har det levet op til forventningerne? Absolut, absolut. Og jeg vil gerne fremhæve, altså specielt ophold på NCAT, det var et stort kick for mig i hvert fald, og nogle utrolig gode cases, der blev arbejdet med, og nogle meget inspirerende undervisere.